Statistik. I en klasse gik der 20 kursister. Man spurgte dem om, hvor gamle de var, og her har vi svarene i år. Vi kan se, at der er 20 svar. 1, 2, 3, 4, 5. 4 rækker med 5 i hver, det er 20. Så der var 20 til stede den dag, de blev spurgt, og her var tallene. Og hvad er det så lige, statistik handler om? Jamen, hvis nu man kigger på de her tal, så kan man sige, at det er sådan nærmest en sværm af tal, og det er ikke rigtigt til at finde hoved og hale i. Man kan sådan egentlig se, at der er noget 17, 23, 22. Der er sådan en del unge mennesker her, må man sige. Men skal vi gøre det lidt mere præcist, end bare at sige, at der er en del unge mennesker her, så bruger vi statistik. Vi kunne for eksempel bruge nogle deskriptorer, og en af dem, som I kender, er gennemsnittet. Så hvis nu jeg sagde, at gennemsnitsalderen er 21 år, det ved jeg ikke, om den er, det kan vi regne ud om lidt, men så giver det jo allerede et noget bedre billede af det her hold, end bare den her sværmetal. Sådan gennemsnit, det kalder man også middelværdi, og enten så kan man skrive det sådan forkortet med det her bogstav, der hedder et my, et græsk my, eller et x med en streg over. Så lad mig nu bare bruge x med streg over. Hvordan regner sådan et gennemsnit ud? Jo, man tager alle 20 tal, plusser dem sammen og dividerer med 20. 427 divideret med 20, 21,35. Det var vores første deskriptor, gennemsnittet. En anden deskriptor, det er medianen. Den minder lidt om gennemsnittet. Jeg kan lige skrive her, at gennemsnittet kaldes også for middeltallet. Medianen, det er et meget sjovt tal. Hvis nu for eksempel, at medianen er 23, så betyder det, at 50% af det her hold er yngre end 23 år. Så medianen, det er altså så at sige den midterste alder. Og det kan man finde ved, at man stiller alle de her uordnede tal op i en ordnet rækkefølge. Og så tager man bare det midterste tal. Så det vil jeg lige gøre. Så her er mine 20 tal, og nu skal jeg så bare finde det eller de midterste. Afhængig af, om der er et lige eller et ulige antal tal i alt, så vil der være et tal i midten eller to tal i midten. Nu skal I bare se, hvis der nu er et lige antal, og det er der her, der er 20, så vil der være to tal i midten. Se hvorfor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Så er jeg i hvert fald tal 10 hen. Så hvis nu jeg påstår, at det her er min midte, så er der i hvert fald 9 tal her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Og herover 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nå, så det er jo ikke det midterste tal. Vi er enige om, at der var 9 tal her. Og der var 10 tal her. Så jeg skal have et tal mere med i min midte. Nemlig det her tal. Og nu er der 9 tal her. Lige så vel som der var 9 tal her. Jeg visker lige alt det her ud. Så de her to tal, gennemsnittet af dem, er vores median. Nu er vi så heldige, de begge to er lige med 20. Så gennemsnittet af to tal, der begge to er 20, det er bare 20. Så vores median er 20. Hvad betyder det? Det betyder, at halvdelen af holdet er 20 eller under. Der er også noget, man kalder den nedre kvartil. Den nedre kvartil, det er bare medianen af den første halvdel af tallene. Og her, hvor der er 20 tal, så er det bare de 10 første. Så nu gør vi bare det samme, bare kun på dem. Der er 10 tal her, og det vil sige, at vi skal have fat i det eller de midterste tal. Og nu, når der er 10 tal, så er der jo to midterste tal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. De her to tal er i midten. Den præcise midte af 10 tal,
Det er der, hvor der er 5 på hver side. Så der er ikke noget tal. Der er det midterste tal. Der er 2 tal, kan man sige. Det er 18 og 19. Og vi skal finde gennemsnittet af dem. Og hvad er det, der ligger lige mellem 18 og 19? Det er 18,5. Vi kan godt opstille det som 18 plus 19 divideret med 2, men vi rammer på 18,5. Så den nedre kvartil, man kan skrive Q, quartile, 1, første kvartil, eller nedre kvartil. Man kan også skrive det som K1, og man kan også skrive det som nedre kvartil, og man kan skrive alt muligt. Men den er 18,5. Så er der noget her i verden, der hedder tredje kvartil, eller den øvre kvartil. Same procedure, bare på de øverste, eller de højeste, den højeste halvdel af tallene. Der er igen 10 tal her, og vi skal finde det midterste tal, det vil sige de midterste tal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. De her to tal er de to midterste tal. Gennemsnittet af dem, det er bare 22. Det er vores øvre kvartil, eller tredje kvartil. Q3 eller K3, eller hvad vi nu skal kalde det. Jeg kan også godt lige skrive, at det her det er den øvre kvartil. Kvart er jo en fjerdedel. Så den øverste fjerdedel her, eller af tallene, de er 22 eller højere. Og tilsvarende kan jeg da godt lige skrive, at det her er nedre kvartil. Så alt i alt har vi kvartilsættene. Nedre 18,5. Midterste kalder man medianen. Den er 20. Og den øvre er 22. Så vi ved nu, at den medianen her, eller den midterste kvartil, betyder, at halvdelen af holdet er 20 år eller yngre. Hvad kan man så sige her om den nedre kvartil? Jo, der kan man sige, at 25% af holdet er 18,5 år eller yngre. Sådan må vi udtrykke det. Og her kan vi sige, at den øvre kvartil, at 75% af holdet er 22 år eller yngre. Det var lidt om kvartil, sæt og gennemsnit. Gennemsnit eller middeltal eller middelværdi kalder man den også. Kært barn har mange navne. I senere film skal vi se på, hvordan man gør alt det her på kasse.